Altså, det er altså lykke med det danske seniormesterskab. Ja. Og det var lidt usædvanligt, fordi hvor gammel er du er? Ja, jeg er 19 og bliver 20 i år. Ja. Så du er ung rytter i år? Ja. Ja. Hvordan kan det være, at du skulle redde mesterskab for seniorer? For at få lidt flere udfordringer. Jeg kunne også godt have reddet for young rider, men vi blev enige med min træner om, at jeg redde for senior i år. Og det er simpelthen med henblik på et europamesterskab senere i år? Og... Ja, forhåbentlig, hvis alt går, som det skal, og så også bare for min egen rutine, ja. Og vende mig til højderne og, ja. Og sådan. Har det været stort her? Ja, jeg synes, det har været meget teknisk også, ja. Så jeg synes, det har været en rigtig god udfordring. Ja. Det har vi i hvert fald. Hvad er din næste opgave? Stævnemæssigt? Ja. Jeg tror, jeg skal ride et stævne udlandet. Ja. I februar måned. Og ja. Så ser vi frem mod Herning forhåbentlig. Ja, så ser vi dig igen i Herning det her om jeg, ja. Tre uger. Ja. Det vil vi i hvert fald glæde os til. Ja. Tillykke med det her. Tak.